Velkommen tilbage. Vi tager til Halsnæs, som er næste stop til jagten på vintergolf. Og lige spille en lille rundt for hvid. Vise jer, hvordan banen står. Det gik okay for dig sidst. Ja, det gik i hvert fald ikke dårligt. Det gik heller ikke godt. Men lidt af feltet. Ja. Vi spiller en runde for hvid. Mm? Taler lidt om, hvad du tænker, du vil gøre. Hvad der måske er smart. Og så bare nyde det helt fantastiske vejr, vi har i dag. Hold kæft, der er flot herude. Det begynder at blive lidt koldt igen. Men det er... Det banen står. Det er efteråret, når det er smukkest. Banen står flot. Der skulle være nye teapads på mange af teasene også, i hvert fald for gul. Ja. Vi viser det. Hmm? Jamen, ja, skal vi kaste om, hvem der starter? Det synes jeg. Good old trusty Julizone. Jeg vælger Juli, du ved. Allerede. Jeg starter. Bernhard starter. Og til dem, der ikke tror på os. Nej, nu har jeg samlet den op. Så. Se, det er Juli. Fordi det kan man se, fordi jeg samlede den op. God vind, bro. God. Hul 1, 115 meter. En lille smule op ad bak. Man skal lige rundt om det første træ, hvilket resulterer, man skal prøve at lave en lille flexer. Hvis man er gigabomberarm, så kan man nok tage en bred hejser, men så kommer jeg i hvert fald ikke derned. Flip lidt. Den flippede sgu ikke. Altså, to for 10 på hullet er sgu okay. Den kom så ikke tilbage. Ved du hvad? Og den landte helt derovre. Stille og roligt par. Det er sgu. Det er fint par. Den glød bare ud af hænderne. Bæ. 2 for 10. 2 for 10. Ja. Ja. Yeah. Sikker par. Ja. God approach. Pin high. Ja, det er misset at ligge herovre, i stedet for at ligge i træerne, som den første, jeg allerede gør. Det er fint. Ja, fint lille bud. Ja. Aldrig noget galt lige at starte med et par. Nej, nej. Og det er også et tricky hold, det her. Synes jeg. Det synes jeg også. Kom på, Kenny. 2 fine par. Ja, ja. Det passer mig fint. Hold 2, 108 meter på 3. Lige frem. Det går godt. Hvad? Nå, tror du selv. Men lige frem. Det går lidt ned, så går det lidt op igen. Jeg vil bare sige, den er nok rimelig meget samme højde. Ja. Midrange fairway. Ja, det skal bare have noget straight. Der er også en kæmpe forhånd, hvis man har 110 meter forhånd. Du har boksen der. Det er så flot, du. Flip med. Det er et svært par, det der. Så kan godt vise dem fejlen ved at lande derovre. Ja. Tag noget, der er mere straight end det der. Man vil helst gerne undgå at ligge herovre. Det eneste, der er, det er spike high så op over. Det er så godt par safe, det der, Kenny. Det er fucking nice. Let's go. Men ja, jeg vil sige, man vil helst gerne på tiden, så hvis det endelig er, at man ikke tror, man kan komme op, så bare bank ned i bakken. Det var, man lander derovre. Det er lort. Der er sgu ikke... Op ad bakke er bare aldrig sjovt. Nej, det er stadig lige de der 10 meter der. Ja. Den skal stadig sidde der, føler jeg. Hul 3, par 3, 112 meter. Den spiller ikke lige så langt som de andre 110 meter huller her. Man skal kun lige over bakken her, så står kurven ned ad bakken igen. Ja. OB langt. Meget præcis straight cast. Så får du måske en birdie. Ja, der skal man sgu get it up. Pis. Get it up and OB.
Se, den får nogle bedre meter. Den er heller ikke dernede. Men, den er ikke dernede. Det er misset, hvis det er. Ikke for lavt i hvert fald. Jeg tror sgu, at midt bliver for optimistisk. Det er ikke fedt at ligge her i hvert fald, man kan ikke se kuglen. Nå. Nej, ikke en, ja, igennem. Det er perfekt. Ja, ja, igennem grenene er linjen. Åbenbart. I'll take it. Godt layup, Kenny. Det var bare lav. Det var, jeg skulle ikke være layup, det skulle være et run. Hvad med tricky pot? Jeg hader at putte ned ad bak. Jeg mener, jeg elsker at putte ned ad bak. Ja, lucky catch. Det var alt for svært, det par. Ikke kaste ned i jorden til at starte med, det gør det kun sværere, end det behøver at være. Ja, enig. Godt pakke, Henny. Ja, jeg synes da ikke, den er tricky, fordi hvis man vil lave noget hejseflip med en fairway, så synes jeg, så har jeg det med at kaste lavt altid. Ja, det er bare svært, når du skal kaste over noget. Hvis man fader lidt herover, så er det okay jo. Jeg tror, midrange er meget optimistisk i hvert fald. Ja. Hold 4. 81 meter. Det er bare lige ud. OB til højre ud over stengade. Det er bare straight. Ja. Kastet der flyver lige. Ja. Flot, Kasper. Tak. Den er deroppe. Den er okay. Oh, der var lidt squirrel bro bag. Godt kast, man. Tak. Fint bakke, Henny. Ja, det er fint. Jeg kaster sgu bare ikke så langt. Mere der, den ligger. Du kan godt komme herop, det er jeg sikker på. Med en midt. No questions. Hold 5, par 3, 79. Deroppe, og så ind til højre. Stengard lang er OB. Så en forhånd er nok det mest simpelthen play. Der er nogen, der kan lykkes med en baghånd. Jeg tror bare, det er en farve, driver op. Skal vi lige... Skal vi lige tage sådan en hold 5, eller? Hold 5 billede med vores Twinsies Raptors. Twinsies! De er flotte. Ja. Godt kast, man. Skipper lige under kunden. Flex. Skip. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Det er cirklen, det der. Ja. Guffe, guffe. Og det var heroppe, den startede, børn. Copenhagen kick. Det er rigtigt. Flot bøde, Kenny. Kom med en kick. Og så lidt lang kick. Nej, det var... Twinsies! Go Raptors. De kan noget af dem her. Start frame. Hold kæft, der er flot at gå her, mand. Jamen, halsnæsk her eller noget. Når man tænker på, hvor ung banen er heroppe, så har de altså virkelig lavet den flot. Ja, det er jo så ikke deres skyld, at skoven er flot, men ud over det. Jeg står her på 6 og venter på Bernhard. Han havde glemt, der er noget batteri, og vi er ved at løbe tør. Men altså, prøv at se, hvor flot her er ude. Vi kan bedst lide sommer, men sådan en god vinter efterårsskov, ikke? Det kan et eller andet. Svært at finde disk, sig. Men det kan et eller andet. Håber bare, den kommer nu. Hul 6, 190 meter. Par 4. Den kører i en stor bue helt ned til bunden af træerne. Helt ned i den anden. Det giver mening, når man står her. Det er måske lidt svært at se. Den er tricky. Der er mange træer, man kan ramme. Men jeg kom godt afsted fra tiden af, så plejer det at være meget godt. Ja. Ja.
Den der gren, der vokser ud lige der. Den er rigtig irriterende. Har den altid været der? Det ligner mindst den der. Ja, og så lille skib også. Ja. Det tror jeg er tæt på det perfekte kast. Jeg tror, den er meget godt, den der børn. Den er meget godt. Den er meget god. Den er meget godt at diske. Ja, den blev lidt høj, men den er der noget af. Det er fint nok. Nå. Man må tænke sig til, hvor kurven står henne. Hvis I kan se det der træ, lige der, så er den 10 meter lige efter det. Dernede af, så det er sgu langt hold det her. Prøv at den store forhånd udenom. Håb på, at den kan komme ind. Nej, den kommer alt for meget ind i ud, men den kommer langt. Og den kommer tilbage. Den er nok tæt på pin high, men venstre kurven. Men meget venstre side, ja. Jeg har aldrig nogensinde drivet, så jeg kan se kurven. Jeg kan lige afrette af den dernede. Den er lige igennem. Kan vi se den her? Dernede. Må se, om jeg kan bruge det sådan noget. Det er stadig tricky upshot. Hejser igennem højre gap der. Fade. Fade. Jeg tror, det bliver okay. Der er et pot. Det ligner, den er sådan lang af kurven, men lad os se, hvor lang. Kurven. Den er lidt for straight med en proxy, men så bliver måske for stabil. Godt drive. Ja, også fin approach. Ja. Pin high, se om vi kan lave en laser beam spin pot. Ja, tab den. Pis, mand. Den var meget lang. Og der er lige gren der. Der er ikke, du går så langt. Ikke rigtig mulighed for at give den et bud herfra. Nej, det er også. Den giver også langt, langt. Den bliver bare ved med at svæve. Ja, jeg håbede sgu, den ville fade. Jeg fik bare givet den en lille smule for lidt hejser. Jeg tror bare, zonen var blevet forårstabil. Godt par. Og det er det, der er med det her hul. Altså, man skal virkelig, virkelig, virkelig have nogle gode kast for at få birdie. Men hvis man gør, så tager man altså også strokes på de fleste. Ja. Og hvis ikke du gør, får du par ligesom de fleste andre. Men det er også en af dem, det er også svært, fordi du kan ikke se kurven mange steder fra. Man skal virkelig ikke godt drive for at kunne se kurven på approachen. Ja. Så det der med at have et cue på et træ, det er en rigtig god idé. Hold 7. 106 meter. Meget lige ud, og så fader den lidt til venstre til sidst. Det er tricky hold, men det er de federe holder efter min mening. Noget straight med et lille finish. Ja. Meget simpelt, men ikke så nemt. Den er godt nok lav. Ej, var jeg ikke langt forbi den? Jeg troede også, du var forbi den. Det hedder med denied. Den var straight? Den var straight, men fucking kort. Der er ikke nogen pragt eksemplar af drive slow her. Nej, der skal scrambles lidt. Fandme ikke nemt. Der er mange grene, der sådan hænger ind i gabbet. På de... off the fairway på den bane her. Det er meget fint med dig, man. Meget, meget fint. Ja. Godt kast. Hvis du er i skoven og ikke ved, hvad du skal gøre, så kig op efter lys. Det er det største gap er. Og det er quarter of the day. Jeg tager ikke credit for den. Det er godt det der, Kenny. God touch. Godt par, Kenny. Det er story of the day. Ja, par? Ja. Jeg tror, man skal være med at få en del par herude. Det er okay. Jeg har det fint. Det er en lang bane for mig. Hul 8, 112 meter, par 4. Der er en mandatory lige foran. Meget lille gap, man skal igennem. Så går det op ad bak. Og snor sig et S ind til kurven. Så... meget vigtigt at kaste noget, du kan ramme gaps med fra 10 af. Du har stadig boksen, børn.
Ikke en dårlig stup. Ikke en dårlig stup. Lidt lav. Lidt lav. Åh, oh, dårlig kick, mand. Ej, det var en rigtig dårlig kick. Kom igen. Ja. Det er ikke her, man har lyst til at ligge. Men i det mindste er den ikke mere som andre. Yep, god meter. Fucking it. Gør det. Nej. Fuck. Stop ud. Mæ. Den er godt nok i vejen, den her. Det er der ikke den før, man. Endnu et par. Hvad mener du med? Oh. Lige over. Var den i? Den er i, ja. Det er godt. Gider ikke høre med på dit fjolleri. Hul 9. 90 meter. Ned og bak. Samme afstand fra gul og hvid. Gul er et dejligt ligekast. Hvid er væsentligt sværere, bare ved at lige være drejet til højre. Flexe et eller andet. Der er måske sådan en helt bred gap, men det gider jeg slet ikke bygge imod i. Så tricky. Den perfekte farve smidt væk i efterårsbladene. Jeg troede, den var så vild. Den holdt den bare. Holdt den bare. Så meget, gav den så meget, Annie? Nej. Jeg rammer det sidste dernede. Nej. B-lort. Jeg kan godt lide, at du går med farve i driver, så den rent faktisk får lidt mere fade. Ja, fordi så bare få den ud, og så ind tilbage. Men der er bare meget, man kan ramme alligevel. Jeg tror også, at paddelspjernsbrugerne kan sætte Firebird i vores dobbeltsmatch op. Det giver mening at have noget, der fader igen i modsætning til det, jeg gør. Ja. Det var den rigtige linje. Måske ikke den rigtige disk. Uha. Ja, fin lille budbørn. Ja, jeg rullede også lige under den der store stamme dernede, så jeg har et sjovt pot nu. Det er ret fedt. Hvor ligger du hen, mand? Jeg rullede op af stammen, det er det, jeg siger til dig. Åh, det er fint, det der. Ja, ja, heldigvis. Åh, endnu et par. Who would have thought? Ja, det mindste, at vi er bukkefri. We out here struggling. Hold 10. 135 meter. Par 4. Den går ligesom en julestok. Lige op og tilbage. Den smager bare ikke lige så godt. Fucking lortehul. man vil gerne bare op og lande lige fremme. Mandagen er i venstre side. Men man vil bare gerne lige frem og så måske få lidt fade. Du har stadig boksen. Jeg får jeg overhovedet boksen den her runde her? Nej, nej. Hvis du bøder det, så bøder jeg også. Ja, det er en meget fin drive, det der. Ja. Meget, meget fint. Ser du nogle linjer? Ja. Der. Måske ane noget blot. Det ved jeg ikke, om vi kan. Jeg tænker Jawbreaker så en OS op, og så ser om den kan komme ned. Det lyder frisk. Det lyder spændende. Det er en Jawbreaker. Det er et par i hvert fald. Jeg tror, jeg skal have prøveflyvning i tasken igen. Tror jeg også. Ja. Den er lang igen. Ja. Din proxy er du. De flyver for langt. Det gør min nuke støttevis også. Alt flyver bare for langt. Simpelthen er jeg så stærk. Så stærk. Okay, okay, okay. Sæt den lige.
Du er altså ikke afviget fra andet end topkvalitet på den potting green i dag, Kenny. Ja, jeg synes, jeg har pottet rimelig godt i dag. Selv de halvlange, de sidder der sgu bare uden noget. Og jeg har lagt mærke til, at de sidder lige på i dag. Det er meget dejligt. Hul 11, par 3, 85 meter. Endnu et hul med samme afstand som gul. Endnu et hul, hvor den er rykket lidt til højre, som gør hullet så meget sværere. Flex noget. Håb på at være lidt heldig. Du kan måske gå over de små træer. Det prøver jeg ikke, men det er også plag. Og fairwayen kører til højre for den der, og så ind igen. Jeg tror måske, det er okay dernede af. Den ruller. Den ruller. Stop. Stop. Jeg tror, den stopper. Hvis den er stoppet, så ligger den under kurven. Og så jeg rammer 12 meter til venstre for kurven. Hvis ikke den er stoppet, så kan jeg være helt nede i bunden, fordi der er bare drop-off bag kurven. Det finder vi ud af. Jeg er lidt bange for, at den her ikke kommer tilbage igen. Ja, men det er måske heller ikke helt dumt at lande lidt til højre for kurven. Nej. Medmindre du tønder den alt for meget, selvfølgelig. Ja. Okay. Fairway. Den havde svært ved at følge med den her cirkel, den godt kast, Kenny. Starter med at lande 12 meter til venstre for kurven, slutter 12 meter til højre for kurven. Men det kunne være blevet meget værre. Åh! Oh, godt bud, Bernd. Der er langt op hernede fra. Godt bud. Tak. Godt bare, Kenny. Hold 12, 80 meter lang, par 3. Mandatory lige fremme, og ellers bare en god bue ind. Forhånden er at foretrække, vil jeg sige, fra videre. Jeg tror, jeg kaster baghånd. Det glæder mig til at se. Hmm? Ace. Du har også boksen, så vis mig, hvordan det skal gøres. Modtaget. Bare ramme gabbet, så får den tønder. Det burde sgu være simpelt. God flip i den der buster. Ja. Den fik også lige en lille smule. Ja, ja. Men... jeg tror, den ligger okay. Ikke parkt, men okay. Raptor. Så godt ud. Du har, Kenny. Jeg er noget af. Så god ud. Jeg tror, det er 12 meter pop. Den var ikke flippy nok, den midrange her. Bare gå dybt lige ud, i stedet for at gå til højre. Ja, fint lay-up. Det er ikke rigtigt til at give den et bud deromfra. Nej. Desværre. Du skulle bare kaste på SS i stedet for. Jeg kom lige i tanke om, det var Flex 1. Jeg ville helst ikke udlægge det med i kæderne. Flot, Kenny. Fandme god birdie. Hul 13. Par 3, 71 meter. En lille sød drifter der, der går ned ad bakke, så du skal passe på med at gå langt, fordi så er der kæmpe slope med. Touchy, touchy kast. Ikke så nemt, som det ser ud. Der er en lille gap fra 10. Og så er det taget 12 hunder for mig at få lov at sige det her. Kenny, du var boksen. Kurven står lige til højre og lige efter det der store træ, der er i midten. På kanten af en kløft. Jeg fik faktisk den her zone op til... dobbelt the fun, da vi var heroppe og spille, og vi spillede gul, og jeg bankede den ind i tre begge runder. Så lad os håbe, den er bedre for videre af. Det er den ikke. Jeg kan også se, hvad du mener. De går lidt i hovedet, de der små træer der, kan jeg? Fuldstændig. Nej, nu skal jeg også stoppe mig selv. Det er nemt. Det er 4 meter foran en, det skal man fandme kunne ramme. Jeg tror, den er absolut tror, perfekt. Er men det finder vi først ned, når vi er nede. Vi kan også være helt nede i bunden og hatcher et par. Tilsyneladende kan den her jawbreaker zone bare ikke lide det her hul her. God approach.
Okay, stop af. Jøjs. Prøv at få lidt hårdere næste gang. Lidt smule hårdere. Altså, Prodigy-kone kan det mindste godt lide at potte hårdt på, altså. Er det okay? Ja, det var bare lige sådan en god transition over til at lige stå op og gå. Lige stående, lige stående. God birdie, børn. Ej! Det kan godt være, at Prodigy kunne godt lide, at man kaster hårdt, men ikke så hårdt. Nu må du lige. What the douche? Nu må du lige have lidt touch. Hold 14, 68 meter. Par 3, lige oppe i bakke. Ja, lige oppe i bakke. 68 meter. Så det er desværre din boks igen, Bernd. Oh. Ui. Hvorfor kaster jeg ud til venstre, Kenny? Den endte ud til højre. Kick, kick. Ja. Yeah. In the middle. Det er også fordi, vi spiller forbi, den er meget længere herfra. Hvis nogen er i tvivl, så er det samme 10 på gul og hvid her. Hvis man er ligesom dårlig som mig, så er der faktisk en second fairway herude til højre. Ikke at det er nemt, men den er der. Den tror jeg sgu er okay, børn. Det tror jeg også. Vi er gået lige over den. Perfekt slide play. Jeg tror, den er almost parked. Godt putt for par. Jeg ligger den lige... var bare flot af helvede til, hvis jeg ikke havde ramt den quote der. Jeg ligger lige ved siden af med samme putt for par. Putt off. Jeg tror faktisk, at Beko var mere parked end det her. Fuck, det er breathtaking at gå i skoven, og jeg mener ikke udsigten. Der er langt op her. Yikes. Jeg er glad for, at du stod med ryggen til, og så havde du roastet mig for, hvor tæt den der var på at spytte ud. Jeg så det godt. Nå, okay. Hul 15, par 4. 151 meter. Ud i det åbne og ned til venstre. Der er en alternativ pindeposition, som er lidt mere straight. Den er 190. Spiller egentlig ikke meget længere i teorien, fordi det er lidt mere åbent på andenkastet. Men vi spiller bare den originale pindeposition her. Meget fristende 1,5 meter gap der. Det kan nok mest mening bare at tønde noget venstre om. Gør det. Du tør ikke. Siger du ikke så? Ja. Det kan godt blive et par. Derfor så er det ikke det værd. Og nej, Bernd. Jeg tør ikke at tage det samme gap som dig. Du tør ikke? Så sejrer jeg ikke. Fornuftigt. Ej, den kommer aldrig hjem, den der gør den. Lidt mere overstabil, eller bare lade være med at give den så meget ind. Du ligger bedre end mig. Ja, det er rigtigt. Er der galt en sej underskrift med det, der er skrevet under på den der? Det er den mest pro-spiller i Danmark. Det er dig. Det er Kenny. Spoilers. Men det ser sejt ud. Lige til den korte side. Det er faktisk en tricky approach derfra. Jeg er ude i noget straddle og sådan forhånd an i et eller andet. Ja, det var bare weak sauce. Men jeg ramte gabbet. Sådan der. Vi skal også snart have lavet en ordbog, hver. Ja, det skal vi. Det kan være, det skal være sådan en adventsting. Ja, KB overvågen. Ja. Så tager vi et par nye ord hver søndag. Mens vi er ude og spille en lille hyggerund. Ja, lige præcis. Skriv noget i kommentarerne, hvis I synes, det var fedt, for vi skal finde ud af, hvad vi skal lave som adventsvideoer i år. Det er allerede næste måned, jo. Og hvis I har nogle gode forslag i det hele taget. Ja. Ja, kom med dem. Også bare til generelle videoer. Altså, vi tager hjertens gerne med forslag. Hvis vores kreativitet den lige falder lidt, så kan vi altid gå til jeres kommentar. Det kunne være lækkert i hvert fald. Jeg vil gerne lige give et kæmpe shout-out til Halsnæs-klubben heroppe. Det her det er fandme lækkert. Jeg kan huske præcis den her tip her især. De gamle små, det var et helvede at starte nedefra og hoppe op på den og sådan noget. De nye her, de er kæmpe store, gode flade, stabile, god kunstgræs. Det er pissegodt, mand. Op og spille gul tee heroppe.
Det ligner sgu lidt, jeg skal tage ud en bogey nu. Men mindre er det her, det er det mest mirakuløse scramble, der er set i verdenshistorien. Den er ude. Den er ude. Den normale position er der. Og alternativ, den er helt derovre. De er fede begge to. Ja, 100. Det er okay at tørne lidt over. Det ja, det er ikke super da. Det gør ikke det store. Jeg var bange for, at det var for meget. Hold til den, hold til den, hold til den. Død. Det er pot. Lidt ned med den, så den var rigtig god. Det er pot. I'm in trouble. Ja, der er et stort træ lige foran dig. Det er flot. Jeg tror, vi ligger samme sted nu. Ned og pot for bogey. Du har fandme en god beslutning af 2 for 10. Den har ikke kostet mig overhovedet. Jojks. Hvis jeg bare havde kastet ordentligt for 10, mand. Du hørte også fra mig. Det er en god lektion. Du blev lukket der. Det er en god lektion for dem, der ser videoen, som skal spille turneringen heroppe. Godt birdie, Kenny. De sidder rigtig lige på i dag. Flot birdie. Tak. Snøfter du, fordi du er ked af det? Jeg snøfter, fordi at der er lige 3 strokes swing. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er sådan en 6, er du sådan en 3, er sådan en triplebukke? Nej, en dobbeltbukke, er du sådan en birdie? Så det er, jeg snøfter lidt på grund af det. Altså. Jeg keder det på din vej. Ja, sådan noget. Hul 16, 74 meter. Det går lidt ned ad bakke, og så er det bare lige ud. Man kan ikke se kurven, så den må man tænke sig til. Ja. Yeah. Mindbender. Gør det. Står du og lytter? Ja, jeg blev lige bange, fordi så hørte dunk, men så tænkte jeg, det er ikke kurven, så er det lige meget. Den ser god ud. Ha! Hvorfor ikke? Jeg troede faktisk, kurven var sådan lige ud for det der træ der, som man kan se på 10. Ja, men jeg stod også og lyttede, og min er slidet lidt, og den er stadig ikke. 5 kort. 6 kort. Ja, ja. Nå. Langt bud her i cirkel 2 for birdie. Fuck, et godt putt, børn. Jeg var slet ikke ved at køre hjem efter den dobbeltbukke der. Intet kan slå mig ud. Nej. Let's go. Godt putt. Kenny med 5 meter. Det er jo tappet for ham, det der. Ja da. God birdie, Kenny. Tak. Hul 17. 144 meter op ad bakke. Par 4, heldigvis. Det er sgu svært at komme derop. Hvis du ikke lader den her fra hvid, så kører en kagemand til dig. Det handler om at bare tørne en lille smule, så ikke du kommer i det der første bedste træ deroppe. Ud og ligge i siden, og så have en approach. Kurven står helt op på toppen på sådan en lille... Ja, toppen af bakken, tror jeg bare, vi kalder det. Så Kenny, du har boksen. Ja da. Det er... Av, mit øje! Åh, er du okay? Fucking lortegræn. Nukes, baby. Kommer den hjem? Ja, det er til sidst. Men jeg vil gerne lave at lægge. Går jeg udefra? Jeg tror, den ligger godt. Mm. Ser på det. Swing, baby. Ja. Lige til den korte side. Ja, lige til den korte side. Det er lidt underligt at stå op ad en bakke. Du er for stærk, man. Jeg troede, den var god. Igen. Inden under træet. Kaste for langt. Igen. Hvis jeg bare ligger lige her, havde det været nemt. Men det er et flot træ. Det er så flot. Der er så mange grene, jeg kan ramme her til gengæld. Ja! Yeah! Ej, hvor er det godt. Hvor er det godt scramble, det der. Det var det eneste baby gap, der var. Det var heldigt. Men også godt. Godt kastet, der. Scrabble gud. Rigobisaki who?
Han er nok godt kunne kaste kort. Ja. Så får han også en kagemand. Det er sgu okay. Men så skal han også komme og være med i en film. Ja, ja, han skal sige det til os, ellers, altså han skal bevise det for os. Du potter så godt i dag. Hvad sker der for mine pots i dag? Det er helt vildt. Du har ikke mistet noget. God birdie. Det kan godt være, det hjælper nogle gange at holde en uges pause. Ja, så er der mig, der har spillet 2 dage om runden de sidste 3 dage. Præcis. 2 runder om dagen de sidste 3 dage. Let's go. Åh, min skulder. Ja, fin botbørn. Tak. Starframe. 20's. 20's. Hul 18, par 3, 69 meter. Lige frem. Hvis man spiller gul, så har den fået en ny placering. Over herovre. Der er hazard lige bag kurven på stien. Jeg har stadig boksen. Mm-hmm. Jeg er en foran. Mm-hmm. Mindbender lige kurven. Forhåbentlig ikke. Tak for runden. Nej, den kommer aldrig hjem i den der. Jeg ved ikke engang, om den er hasset også. Det tror jeg ikke. Den ser kort ud. Ja. Nå. Skal jeg vise, hvorfor den proxy er, den er så god? Hvorfor alle burde have en proxy? Skal jeg gøre det? Skal jeg lige gøre det? Kom med det. Kom med det. Den er i hasset i hvert fald. Tror du? Den ligger så lige bag kuglen. Det er jeg ikke sikker på, den er i hasset. Du er safe? Jeg er safe. Og man kan se min lige over i hasset. Det er skønt. Nej. Easy bar. Nå, så det du fortæller mig, det er, at hvis jeg sætter den her nu, og du misser, så er vi tight. Du misser ikke, jo. Jeg burde jeg ikke. Så du har vundet. Lige meget hvad. Godt pot for Hazard, Bern. Tak. Dejlig par. For the win! Congrats! Og vinderen af afdeling 3 af jagten på vintergolf, Kenny Knark. Du skal ikke engang være med, skal du? Nej, jeg skal ej. Håber, I nåede at se med på videoen. Jeg synes, det er en skøn bane. Jeg nyder at være heroppe, og jeg er over faktisk over, at vi ikke har været her mere. Men det kommer vi snart til. Du flytter tættere på heroppe, så kommer vi helt sikkert til at spille mere. Kvitter herfra. Præcis. Tak for kampen, Kenny. Selv tak. Håber, I nåede at se med, at I lærte en lille smule, hvad man skulle gøre, hvad man ikke skulle gøre, og hvordan den spiller. Den står pissegodt heroppe. Ej, jeg vil sige, de har lavet det er nogle rigtig flotte ændringer med T-pads og alt det der. Ej, og i det hele taget, banen står bare knivskarpt. De gule tees er skønne, den fornøjelse. Ja. Der er nogle huller forbi, hvor det er lidt underlig tee-position, men det er måske bare mig. Ja, 11'eren bliver i hvert fald lidt sådan, men det smager behag. Det er du ikke skal mig, der siger det i dag i hvert fald. Du har været on fire. Ja. Jeg har ikke været så dårlig, men alligevel husk alle sammen og øge jer på.